Kender du typen er klar efter denne korte nyhedsopdatering fra TV-avisen med Kim Bildsøe Lassen. I Ukraine er myndighederne på jagt efter nu ekspræsident Viktor Janukovych, der er flygtet fra Kiev. Han er sigtet for massedrab på flere end 80 civile, der altså har mistet livet under urolighederne i landet.